Så gik min uge på Bornholm. Det er lørdag morgen. Klokken den er 6. Fuglene de kvider udenfor. Og her er klokken lidt over 7. Der skal jeg op til hovedbygningen. Jeg er ved at pakke mit værelse sammen. Og så har jeg fået et lift hjem af Birte og Helle. Så Helle er jeg. Jeg skulle have været med færgen. Holme Køge i aften kl. 17.30. Den bookede jeg hurtigt om, da Helle og Birte spurgte, om jeg ikke ville have et lift, fordi de alligevel skulle til Borup. Så det var sådan lidt på vejen, og så kan Michael samle mig op i Køge. Så det var simpelthen bare mega fed overraskelse, for så kan jeg komme hurtigere hjem til Leia. Det er altid sådan, at det er slut. Det er altid sådan lidt vemodigt, altså, for det har været en fantastisk uge. Men også det der med at komme hjem, det glæder jeg mig altid til. Jeg glæder mig altid til at komme hjem. Og særligt nu her, når jeg har været væk så længe fra Leia og Michael, det kan jeg mærke. Det synes jeg er lidt hårdt. Ikke at jeg ikke har hygget mig. Jeg har hygget mig helt fantastisk. Det var en skøn og dejlig uge. Der er ingenting der. Det er bare lidt det, at man kan mærke, man savner lige det der kram og ses rigtigt. At det ikke bare er FaceTime det hele. Men jeg har holdt fast i koppen for første dag. Den er jo ret fed med orange prikker på den ene side og gule prikker på den anden. Det har været min huskop. Vi sluttede jo af i går aftes med sådan en traditionel festaften, som man altid har på en højskole den sidste aften. Vi havde forinden der havde vi fanisering kl. 17 nede i hvad hedder det, store skolestue, hvor vi har haft strik hele ugen. Og kursisterne de fik lov til at fremvise alle deres produkter, deres små strikkeprøver, deres klemmer med deres yndlingsfarve. Deres farvecirkel, hvor vi ligesom har fået sat farver op. Og ud fra det arbejde, vi gjorde den første dag, der arbejdede vi med farver ud fra, vi lagde alt garnet op. Og så lavede vi en fantastisk farvecirkel. Det kunne du se i en af de første videoer her om Shakar. Det er det sådan en afsluttende video på den her lille serie. Og jeg har lagt det hele i en playliste. Og den playliste her på YouTube, der er også lagt en masse andet om Shakar, og der vil også komme på igen, når jeg laver noget med Shakar. Men det er sådan en lille lukket serie om sådan et højskoleophold på Bornholm. Jeg har prøvet at få sådan lidt mere noget af alt det, vi har lavet, uden at få det hele med. Men selvfølgelig sådan bare sådan en lille smagsprøve på lidt af det, vi har arbejdet med. Men som sagt, kursisterne de havde deres farvecirkler, deres små prøver og deres klemmer. Og så havde de også deres højskolehue, fordi vi har strikket sådan en højskolehue. Og hvorfor har vi det? Det har vi jo fordi, at på Shetland Wool Week, det er hovedinspirationen, der strikker man, eller der er altid sådan en opskrift på sådan en Shetland Wool Week hue, og hvor overskud for salg opskrifterne så går til, hvad hedder det, til at støtte en eller anden god sag i forbindelse med Wool Week. Og så har jeg været i Norge og undervist, hvor Annyb, hun har lavet Stavangerlugen til strikkefestivalen. Og så var der Copenhagen Knitwork, der lavede jeg en knitwork-hue til. Og nu her, når jeg er ude og undervise på højskoler, var jeg underviser en hel uge i Shakar, der har jeg jo altså så lavet højskolehuen. Og du får selvfølgelig billeder at se af nogle fantastiske huer, de havde. Der er ikke alle, der er nødt at blive færdig med huen, det er helt klart, for vi har jo arbejdet en hel uge, og de fik først opgaven torsdag. Så det er fair nok. Det kan jeg godt forstå. Der er også nogen, der valgte at lave en kavle i stedet for, fordi de aldrig går med hue. Og der er nogen, der valgte at lave den til børn. Nogen, der valgte at lave den til sig selv. Det klør de lidt i øjnene her, når det er så tidligt om morgenen, fordi det var jo festaften i går. Og der havde vi fanisering, og der var hvidvin, og det var hyggeligt, og folk gik rundt, alle de andre kursister for lavet de to vandrehold og et yogahold. De gik rundt, og de syntes, det var så fantastisk, og det viste sig også, at der var rigtig mange, der kunne tænke sig at strikke næste år. Så Niels, han var sådan lidt, har lyst til at komme næste år måske? Og det har jeg jo sagt ja til, så nu får vi at se, om jeg bliver booket. De booker først deres undervisere, dem booker de først i august-september. Så nu får vi se der, om jeg bliver booket til at komme et år igen her på Bornholms Højskole, fordi det er jo ved at være mange år i streg, jeg er kommet her. Lidt om at undervise på højskoler. Det hele startede med at undervise en lille smule nede på Ribe Højskole. Og det gjorde jeg sådan flere omgange, både for sådan ugekursister, men også for helårskursisterne, hvor jeg kom som gæstelærer og havde nogle hold i en periode.
Og så tog det om, så tog jeg til Svilde, på Tisvilde Højskole, og underviste jeg i mange år. Og stoppede med det, da jeg blev gravid, fordi der underviste jeg ligesom fast 2 gange om året. Stoppede jeg med, da jeg blev gravid med Leia, og så kom der nogle andre til af mine gode kollegaer, blandt andet Stine Holgaard og Katrine Wohlleb. Og så er jeg ligesom ikke ville mænge mig ind igen, vel? For jeg er godt klar, at når nogen går ud, så kommer der nogle andre ind. Og sådan har det også været for mig. Der, hvor jeg er kommet ind, der har det været fint, at nogle andre, der er gået ud som underviser og sådan. Og så har jeg jo fået Bornholm i mellemtiden, og havde heller ikke lyst til sådan at rejse helt vildt, fordi jeg har jo som sagt min datter derhjemme, der ikke er så gammel. Og det vil jeg gerne nyde, fordi der skal nok komme et tidspunkt, hvor hun ikke gider være sammen med mig mere. Lige nu vil jeg bare nyde, hun gerne vil være sammen med mig, og så ikke undervise helt så overdrevet meget langt væk hjemmefra. Så har jeg lige en lille tur forbi Askov Højskole i år, og så skal jeg også på Skals og undervise. Og så er det ligesom, det er de 3 højskoler, jeg underviser på i år, så har jeg jo mit fuldtidslærerjob nu, for jeg er jo blevet 3. klasselærer. Så det har jeg også. Så jeg tager ikke mere ind, det vil jeg skynde mig at sige. Jeg skal til, der er nogle andre små events, jeg skal til, sådan noget. Det skal jeg nok snakke om i en anden video. Men det er ligesom de her højskole-events, jeg har, og historien i, at jeg har undervist på højskole. Så jeg har faktisk undervist på højskole en del år nu, og jeg kan rigtig godt lide det. Og så vil jeg ligefrem sige, det er det, jeg elsker allermest. Fordi man er sammen i en hel uge, man er en lille lukket flok. Strikkefestival og sådan noget der, det er også hyggeligt, men det her er sådan lidt mere intimt. Man kommer til at lære hinanden at kende, og man kan som underviser meget lettere differentiere sin undervisning, sådan så man rammer den enkelte, der hvor den enkelte står, fordi man når for det her kendskab til hinanden. Jeg vil sætte lidt billeder ind fra festaften her, for der havde vi det jo også bare mega hyggeligt og forfanisering og sådan noget. Så det er med i den her video. Jeg vil bare sige tak til Bornholms Højskole. Jeg er ovenud lykkelig for, at den overlever den tumult, den har været igennem. For den har været igennem noget tumult, der har været meget tæt på at skulle lukke. Og det har den heldigvis overlevet, fordi der er gode folk, der er trådt til. Det har været rigtig dejligt. Jeg har nyt at undervise alle de år, jeg har været her under alle de forstander, der har været. Og så ved jeg ikke, hvilken slags problematikker, der har været. Det blander jeg mig ikke rigtig i, for jeg er jo som sagt bare gæstelærer i en uge. Men jeg er i hvert fald glad for, at skolen overlever. Og jeg vil virkelig anbefale dig, og hvis du godt kan lide naturen, Bornholm, tjek ud, hvad det er for nogle små ugekurser, de har. Eller hvis bare måske skal på højskole. Hvis man er på højskole herovre, så ved jeg, der er meget keramik og noget guldsmed og sådan lidt glaspusning og sådan noget. Der er nogle fede ting herovre, man kan lave, når man er. Ikke umiddelbart kan lave alangest. Jeg er godt klar over keramik og guldsmed, kan man, men glaspusning, det er jo et af deres Bornholms traditionelle håndværk, kan man sige. Sådan. Ja. Så det var det for den her gang for Bornholm. Jeg vil lige få pakket færdig, og så går turen tilbage. Jeg skulle til at sige til fastlandet. Sjælland har jo aldrig lyd været en fastland. Så går turen tilbage til hovedlandet. Det lyder også åndssvagt. Så lyder som om, man har ekskluderet Bornholm. Så går turen hjem over, ikke? Over vandet. Tusind tak, fordi du har lyst til at se med. Og tusind tak til Bornholm. Til alle mine dejlige kursister. Der var altid søde, og jeg fik den dejligste gave i går. De fineste karameller. Og så tog de dybt pis på mig. Det skal jeg fortælle hende, jeg siger farvel. De tog dybt pis på mig. Det er så sjovt. Det er sådan, så jeg er taget hjemme, for jeg har fået noget chokolade på mit arbejde. Det er stillet i køleskabet. Og så spørger Michael, om jeg havde sådan et eller andet kærlighedsforhold til det her chokolade, jeg havde stående der. Og det betød meget for mig. Og det gjorde det jo ikke, og det viser sig, at det var, fordi han har spist det. Det må han gerne. Det er okay. Men jeg var sådan lidt sådan, i sådan en pifalande lige i gerningsøjeblikket. Så er bare sådan en chokolade, jeg lige har fået gave. Og så fik jeg sådan fine karameller fra karamelleriet her. Sådan en fin, fin æske. Jeg skal nok sætte et billede ind, for jeg har pakket den i tasken. Og den er fuld, når jeg får den. Det ved jeg, før jeg rasler med gaven og prøver at gætte, hvad det er og sådan lidt. Og så da vi skal pakke sammen i går. Så opdager jeg det ikke, mens jeg går på værelset, men jeg går på værelset ligesom og bare stille frem og siger, den er sgu da lidt let nu, den her. Så var der én karamel i, og så tænkte jeg, fordi jeg har været sådan lidt fremme og inde og ude af lokalet, jeg skulle selv teste mig selv i går og sådan noget der. Så kommer jeg ned, og så spørger jeg så til festmiddagen, hvor får alle mine karameller hen? Altså, så har jeg bare sådan holdt, så de bare et af alle mine karameller.
fedt at få en gave, og så ikke få den alligevel. Og så er de færdige at grine jo. Så de har taget de her karameller her, gemt dem i en pose, min faste har med sig, og hun gemt den på sit værelse, og så er det bare for at drille mig, at de har ikke taget den eneste, det måtte de nu gerne. Men det synes jeg er sjovt. Så ja, det, man skulle måske være der for, at det var rigtig sjovt. Tusind tak for i dag, nu vil jeg ikke tage mere af din tid. Tak fordi du gad at se med.